Vi kender Laus Højby fra Krumme-filmene, hvor han optræder med sin skøre familie. Nu er Laus Højby tilbage, denne gang uden Krumme, uddannet sidste sommer fra Skuespilskolen i Odense og parat til at tage nye udfordringer op og lægge Krumme bag sig. Godmorgen og velkommen, Laus. Tak skal du have. Men Krumme kommer du nok aldrig rigtigt til at slippe for at høre om. Nej. Gør det noget? Det gør ikke noget, nej. Du har det ikke dårligt med Krumme, selvom det er mange år siden? Nej, det har jeg ikke. Det var sjovt, og det var, altså alle oplevelser er jo erfaringer. Så det er fint. Men... Så det her med at have haft en meget, meget stor status som barnestjerne, hvad du vitterlig havde, det er svært at være 11 år, som den kendte sang hed. Det er i virkeligheden en god bagage at have med. Ja, det er det da. Altså det er... jamen sagt, det var en oplevelse, ikke? Og jeg tror, man kan bruge alt det, man møder på sin vej, ikke? Altså, der kan man sige, at skuespil er et taknemmeligt fag på den måde, fordi at det handler simpelthen om at suge til sig af alt, hvad du møder, ikke? Så man kan bruge alle oplevelser, alle de mennesker, du møder på din vej til at bruge som inspiration og som... Ja. Man kan bruge man kan alt. Sige, du går ikke tilbage til skuespilfaget, fordi du godt vil være berømt og kendt og sådan noget. Det har du ligesom prøvet. Bind der, done that. Det har du prøvet. Så det må være noget andet, der har trukket dig. Ja, hvad skal man sige, jeg fandt jo simpelthen ud af, at det er et skide sjovt fag, ikke? Altså, der er mulighed for utrolig mange ting. Altså, man får lov til at lege utrolig meget, ikke? Altså, det er sådan egentlig essensen, synes jeg, i det at spille skuespil. Det er en legelyst. Det er det stammer fra, ikke? Altså også på engelsk hedder det to play, ikke? Altså, det er jo simpelthen bare at lege, ikke? Altså, det har jeg altid synes var dejligt også at kunne blive ved med, selvom man er blevet voksen, så blive ved med at lege. Og så blive ved med at bevare det der altså, legegen. Ja, simpelthen. Ja. Altså, og så er der så kan man så også bruge sin hjerne, hvis man har lyst til det, fordi så kan man så grave dybere ned også og analysere lidt på sine karakterer og på stykket og på, altså så der er også udfordringer sådan intellektuelt, ikke? Ja. Så jeg synes det er sådan en god blanding af de ting der, ikke? Og der er meget kropslighed i det, og det kan jeg også du kan spille på alle facetter i hvert fald, det kan vi se et eksempel på. Det er ikke den allerbedste optagelse, men det er en optagelse fra Ronja Røverdatter, som i øjeblikket er aktuelt på Folketeatret, ja. Hvor du så spiller den ene af de store roller. Ja. Og her er du sammen med Ronja. Ja. Lad os lige se et klip. Godt. Jeg deler gerne skoven med ræve og edderkopper, men ikke med dig. Hvem siger, skoven er din skov? Hvem siger, skoven er din? Hvem siger, rævene er dine? Hvem siger, hulen er din? Det er min skov mere end din skov. Hold dig væk fra det her sted. Det var mig, der fandt den hule først. Så lad den være i fred. Tid og stille, skoven er sin egen helt sig selv. Ræven, ulen, bjørnen, fuglen ejer kun sig selv. Fin stemme, må jeg sige. Tak. Hvordan har du det med teater frem for film? Fordi den bagage, du havde, inden du kom på skuespillerskolen, var jo selvfølgelig film, ja. Som er noget helt andet end teater. Jeg lavede faktisk også et enkelt teaterstykke, sådan... det er rigtigt, det gjorde du jo. På privatteatret. Ja. Og det var... Men jeg kan huske, at det var utroligt forskelligt. Altså, jeg synes, det var fuldstændig magisk at være der på scenen. Det var sådan en rolle, hvor jeg var meget på scenen, men ikke sagde særlig meget. Så jeg kan huske det der magiske univers at være der. Og det er sådan set det samme i dag, at det teateret kan, det er netop, at det er live, og det er jo egentlig enormt hardcore, ikke? Fordi du står der foran et publikum, og de kan se dig spytte, når du taler, ikke? Og det er netop, man kan mærke reaktionerne lige med det samme, ikke? Altså publikum er jo en medspiller simpelthen på scenen, ikke? Altså man mærker dem så tydeligt, ikke? Hvor man siger, at når du laver film, så er det kameraet, der er den der medspiller, ikke? Og der får du ikke den der respons. Så, altså det er to forskellige ting, men man kan lære meget af begge ting, og det er enormt spændende. Og der er nogen, der siger, at skuespillere, jeg har talt med, der siger, når du spiller teater, så er du nødt til at spille til bagerste række, og det vil sige, det er store bevægelser, og når du kravler op på den, der du skal virkelig arbejde med det. Det og på film er det bitte små ting. Det er det, altså på film kan det lynhurtigt blive for meget, ikke? Der skal man virkelig sørge for at der er tanken tit nok, ikke? Det er også en sætning med møder til, ikke? Bare tænk det
på film, fordi så kan du se det, ikke? Mor, det går bare ikke på teater. Der kan man nogle gange stå og føle, at man spiller igennem, og så kan folk ikke rigtig fornemme det, ikke? Altså, også her i Ronja Røverdatter, fordi at det er på Folketeaterets store, dejlige scene, ikke? Og det er, altså, men det skal altså fyldes ud, ikke? Altså bevægelserne skal følges helt til dørs, og så stemmen skal være der, fordi at det skal bare ud, ikke? Nu er du så aktuel med Ronja Røverdatter, og det er jo faktisk gået der ganske godt, siden du forlod skuespillerskolen sidste år. Ja, altså, der er sådan noget med, du kender nogen, og når man kender nogen, så får man lidt at lave. Ja, altså det er jo, jeg har været heldig at blive set på noget af det, jeg har lavet, ikke? Og folk har syntes, at ham kan vi sgu bruge til det. Og sådan har du lagt sådan en plan for, hvad du kunne tænke dig, eller kommer tingene, som de nu kommer? Altså, ja, der er nogle ting, jeg utrolig gerne vil, ikke? Og nogle, altså, men